Velkommen til jer, Sikanda Siddik og Inger Støjberg. Tak. Politisk leder af Frie Grønne og næstformand i Venstre. Og her er jeg. Det er et lidt underligt setup i dag, hvor jeg lige skifter lidt mellem mig og Inger Støjberg og Sikanda Siddik. Jeg har inviteret dem herind i dag, fordi at de måske i Folketinget i hvert fald er to af dem, som muligvis er mest uenige om udlændingepolitikken her i Danmark. Er det forkert at sige? Nej, jeg tror, det er rigtigt. Jeg kan ikke finde ret meget, vi er enige om på udlændingeområdet, det må jeg sige. Men andre måske områder? Nej, heller ikke jeg rigtigt. Jeg ved det faktisk ikke rigtigt. Nej, jeg tror, vi er meget uenige. Ja, og der var jo åbningsdebat i går. Sikanda, noget af det, som jeg jo lagde mærke til på Twitter, det var jo, at du jo ikke rigtig fik lov til at sige noget ved den her åbningsdebat. Du er jo nystifter af partiet Frie Grønne. Du kommer tidligere fra Alternativet. Hvorfor fik du ikke rigtig lov til at sige noget ved åbningsdebatten? Ja, jeg synes, det er virkelig problematisk. Altså, jeg havde jo forberedt mig i går, taget et pænt skjorte på, barberet mig og var klar til at at lave parlamentarisk kontrol og stille regeringen og partierne en masse spørgsmål. Men systemet er sådan, at ud over grundloven, som jo siger, at vi alle sammen sådan set er valgt efter vores samvittighed og kan deltage på lige fod, men så har man bygget sådan et system ovenpå, som betyder, at jo større partiet er, jo flere spørgsmål har de. Og da hver ordfører er på talerstolen i 45 minutter, så når spørgsmålsrunden ikke at komme til os løsgængere, der kommer til sidst, og derfor kan vi så ikke være med. Og det var jeg selvfølgelig rigtig ked af. Jeg synes faktisk, det er demokratisk underskud, fordi uanset hvordan vi vender og drejer den, så er et folketingsmandat et folketingsmandat, og vi skal jo alle sammen kunne udføre parlamentarisk kontrol og alle sammen være med. Så jeg kunne desværre ikke få lov til at stille en masse spørgsmål, men det vi så til gengæld gjorde, det var, at jeg tweetede alle mine spørgsmål til ordførerne, altså på Twitter, stillede af de spørgsmål, som vi ville gøre nede i salen. Svarede nogen af dem på dem? Nej, jeg tror ikke, jeg fik nogen svar, men vi fik i hvert fald stillet vores spørgsmål. Okay. Inger Støjberg, du har jo, det er jo ikke nogen hemmelighed, været udlændingeminister i en årrække. Mm. Og en af de ting, som du jo var med til at gennemføre, det var jo den her ghettopakke. Og det er jo noget af det, jeg tænker, vi skal tale lidt om i dag. Ja, vi kunne også godt tale om det her opholdsforbud, som regeringen jo har meldt ud omkring den her uge. Måske skulle vi lige tage en kort runde på det, fordi det er det mest aktuelle, og så kan vi jo snakke lidt om ghettopakken senere. Jeg vil egentlig også gerne tage op med, om det er okay at bruge ordet indvandrer, fordi det har i hvert fald været rigtig heftigt debatteret på det seneste. Blandt andet fordi du, Inger Støjberg, bruger ordet, og det gør Mette Frederiksen også. Og det kan jeg forstå på Sikanda Siddik, at det er du ikke sådan super glad for, i hvert fald selv at blive kaldt. Har jeg ret i det? Nej, men det er jo rigtigt nok, for man kan jo ikke, altså, jeg hedder Sikanda, jeg vil kalde Sikanda. Rune skal kaldes Rune. Altså, man skal jo kaldes det, man er. Man kan jo ikke gå og kalde folk noget, de ikke er. Og især hvis de så heller ikke har lyst til, at man skal kalde dem det. Så derfor synes jeg selvfølgelig, at betegnelsen skal være rigtigt. Drenge og piger, der er født og opvokset i Danmark, at de danskere, de anden generations og tredje generations danskere, de har en anden etnisk baggrund, ja, men de er jo ikke indvandret fra Mellemøsten. At de ikke indvandrer nogen steder fra. Og det er det ene problem, men det andet problem med det er jo, at du fastholder jo også folk uden for fællesskabet. Du fastholder dem i en eller anden identitet med, at man ikke helt rigtigt er dansk. Og det mener jeg jo hæmmer integrationen. Altså, min søn, der er født i Danmark, han er tredje generations dansker. Hans farfar kom til landet for 50 år siden. Hans far er født i Danmark. Han er født i Danmark. Selvfølgelig skal han ikke kaldes indvandrer. Det er helt ved siden af. Det er helt forkert. Og det er med til at skabe den der, at holde A og holde B. Så synes jeg faktisk, nu startede vi alligevel med det emne. Inger Støjberg, du har jo også brugt det ord. Mette Frederiksen bruger det også, det skal det lige siges. Du er bestemt ikke den eneste, men du brugte det blandt andet i et meget omtalt opslag for nogle år siden, hvor du sad i en biograf, hvor du også brugte ordet indvandredrenge. Det viser sig jo, at mange af de her drenge jo var født og opvokset i Danmark, så hvorfor bruger du egentlig ordet indvandredrenge? Jamen altså, indvandrer eller efterkommer af indvandrere, altså, jeg vil gerne sætte den der eftersætning på, hvis det er det, der er så vigtigt. Men altså, prøv at høre, jeg synes faktisk, det er vigtigt at tale om de problemer, vi har. Og man må bare sige, at der er mange indvandrere og efterkommere af indvandrere, som der jo ikke altså, tilpasser sig Danmark, og som på en eller anden måde, synes jeg jo har en forventning om, at det er alle os danskere, der skal tilpasse os og lave tingene om. Og det er jo noget af det, vi også har set her på det seneste, altså omkring sharia-lovgivning, omkring
jo hele skilsmissedelen, alle de der ting og alle de der diskussioner. Så lad os da fokusere på det. Men altså, jeg vil gerne sige indvandrere og efterkommere af indvandrere, hvis det er det, der er problemet, og hvis det er det, der ligesom kan føre til, at vi kan komme til at diskutere de her ting, så også Sikander også vil acceptere og respektere, at der er altså nogle ting, som vi skal forholde os til. Der er nogle ting, nogle problemer, som vi skal have løst. Og at man bliver nødt til at tale direkte om det, i stedet for hele tiden sådan at pakke det ind i det ene og det andet. Men Inger Støjberg, jeg bliver bare nødt til så at spørge, for det vil jeg nemlig rigtig gerne spørge Sikander om lidt. Mette Frederiksen kom jo også med nogle tal, da hun holdt åbningstale omkring straffe og domme osv. Men bare lige til sidst for at afslutte den her runde. Synes du egentlig, Sikander er en indvandrer? Nej, han er jo efterkommer af en indvandrer. Okay. Og hvad vil du... kalde dig selv, Sikander? Jeg er selvfølgelig dansker. Jeg er født på Riget. Jeg er københavner med et kæmpestort K. Hele mit liv er her. Min opvækst, alting. Jeg har gået i danske institutioner. Jeg er selvfølgelig dansker helt ind til knoglerne. Jeg tror bare der, hvor Inger Støjberg måske går lidt galt byen, og jeg tror ikke engang, at Inger Støjberg gør det bevidst, det er, at hvis du lagde mærke til den formulering, Inger Støjberg brugte at sige, at et eller andet med de her indvandrerdrenge, så alle os danskere. Det vil sige, det er den der retorik med, der er indvandrere, og så er der alle os danskere. Og ligesom at der er problemer med kriminalitet og alt muligt andet, og dem skal vi gøre noget ved. Jeg tror også bare i høj grad, at det er vigtigt, at man kigger indad og så siger, okay, hvad gør jeg for at bidrage til, om vi løser problemet eller ikke løser problemet. Så jeg vil jo rigtig, rigtig gerne snakke om de problemer, og det gør jeg faktisk også. Jeg har fremsat flere forslag i Folketinget om kvinderettigheder. Jeg holder masser af konferencer om det, og jeg vil rigtig, rigtig gerne være med til at løse de udfordringer. Jeg tror også bare, at det er på tide, at man sådan politisk kigger ind af og siger, hvad har vores rolle været? Har vi egentlig været med til at styrke de her problemer, eller har vi været med til at forværre problemerne, eller har vi været med til at løse dem? Og der tror jeg bare, at altså det er det, man hører, når man går rundt derude og snakker med de her unge mennesker, det er, at man har følelsen af, at man ikke hører til i fællesskabet. Og samtidig med, at vi skal løse de konkrete udfordringer, som jeg glæder mig til, at vi skal have en snak om lige om lidt, så tror jeg også bare, at det er vigtigt, at vi som politikere kigger ind og siger, hvad gør vi egentlig for? Og det skal du have lov til at svare på, Inger Støjberg. Ja, men det er fordi, Sikander, det er som om, du synes, man kun kan have et prædikat. Altså, du er jo dansker, for du er jo dansk statsborger, ikke? Men du er også efterkommer og indvandrer, ligesom som jeg er dansker, og jeg er også jyde. Altså, der er jo flere prædikater. Det, jeg synes, der er problemet, det er, at du altid trækker sådan et offerkort. Og det synes jeg også, du gjorde i går til åbningsdebatten. Altså, at det altid var sådan lidt, at man var offer, hvis man var indvandrer eller efterkommer af indvandrer i Danmark. Det er man ikke. Man er kommet til et fantastisk land med fantastiske muligheder. Man skal bare tage dem. Og så skal man indrette sig efter de regler, som vi har i Danmark. Det er ikke danskerne, der skal indrette sig efter dem, der er kommet hertil. Og det er det, jeg kan blive så træt af i den her debat. Det er, at der altid er sådan et offerkort, der lige bliver lagt på bordet. Ja, Sikander, det skal du have lov til at svare på. Og man kan sige, at er du betegner du, er du ikke også efterkommer? At har du ikke forældre med rødder i et andet land? Jo, helt bestemt. Jeg er ikke indvandrerdreng, men det jeg prøver at sige det her, altså det er jo igen, nu kunne vi igen høre Inger Støjberg. Nu siger du igen, man er kommet til det her land. Nej. De her 67.000 danskere, der er født og opvokset i Danmark, der ikke har et dansk statsborgerskab, de er ikke kommet til det her land. De er født i det her land. Det der problemet er, at det ligger i underbevidstheden hos så mange politikere, højrefløjspolitikere, at man er bedre, at man har første rang. Altså selvom at Inger Støjberg nu snakker om at sige, at vi skal løse de problemer, men så hører du hele tiden formuleringen om, at man er kommet til det her land, det er ikke danskerne, der skal indrette sig. Hey, jeg er lige så meget dansker. De 193.000 unge mennesker, der er født og opvokset i Danmark, det er lige så dansk. Du er ikke mere dansk, Inger Støjberg. Vi er lige danske, og vi skal sammen definere Danmark og det næste Danmark. Du har ikke fortrinsret, og det er det, der problem, altså, og det er der problemet opstår. Prøv lige at høre, hvis man er født og opvokset i et land, så har man da på en eller anden måde fortrinsret til det land, i stedet for de mennesker, der er kommet hertil. Jeg synes du, man er, om jeg så må sige,
rigtig dansker, hvis ikke man accepterer de grundlæggende demokratiske love? Synes du, man er rigtig dansker, hvis man synes, at sharia-lovgivningen står over dansk lovgivning? Synes du, man er rigtig dansker, hvis man som 76% af de muslimer, der er i Danmark, ikke mener, at man kan kritisere religion? Så synes jeg ikke, at man er rigtig dansker. Jeg synes i hvert fald ikke, at man har taget Danmark til sig. Og det er da et kæmpe stort problem. Og det bliver du da nødt til at erkende, at det land, man nu engang bor i, der må man da også ligesom tage de... altså for eksempel her, det er jo de demokratiske lovgivning til sig. Man skal da tage fundamentet til sig. Det er et fundament, som danskere har lagt årtier før os og århundreder før os og har kæmpet for. Og det betyder, at nu er man altså i et land, hvor man kan tro på det, man vil. Man kan sige det, man vil. Man kan skrive det, man vil. Man kan tegne det, man evner. Man kan få det bragt i avisen. Der er ligestilling imellem kønnene. Så kan man da ikke komme udefra og så sige, jeg lige prøver at slå hul på det fundament, og så sige, jamen jeg har da lige så meget ret til det. Nej, det har man ikke. Man skal indrette sig, når man kommer hertil. Og sådan må det nu men Inger, være. Men Inger, synes jeg faktisk ikke, at altså, man har ret. Nej, må jeg lige sige noget, fordi det Sikander jo prøver at sige, Inger, det er jo, at han ikke er kommet hertil. Han er født her. Han er godt nok muslim. Han er også alt muligt andet. Men han er jo netop ikke kommet hertil. Nej, og vil du sige, Inger, at Sikander ikke har indrettet sig efter det danske samfund, for eksempel? Jamen, Sikander, han er jo dansk statsborger, og derfor så er han jo per definition dansker. Og det er jo det, der gør, at man er dansker. Det er, hvis man er dansk statsborger. Problemet er bare, at man kan rent faktisk godt være dansk statsborger, og så ikke sådan virkelig have taget fundamentet til sig. Det er jo noget af det, vi prøvede på at få lavet om på, da vi lavede opstramningerne omkring tildelingen af statsborgerskab. Jeg synes, det er et kæmpe stort problem, der findes danske statsborgere, som reelt set ikke accepterer det fundament, som Danmark er bygget på. Og nu det er jo synes derfor, jeg, Sikander skal have lov til at svare. Og det er jo derfor, at vi strammede op på de der ting. Lige 2 sekunder. Pernille Vermund skriver for Nye Borgerlige, selvfølgelig har man første rang og særlige privilegier i Danmark, når man er dansk statsborger. Men det er du jo også, Sikander. Det har jeg også, og så vil jeg sige, at det er lidt som om, at Inger Støjberg i virkeligheden ikke forholder sig til det, som jeg siger, og bare kører de her soundbites om, at der er de her problemer. Selvfølgelig er der de her problemer, selvfølgelig er det ikke i orden, og det vil jeg rigtig, rigtig gerne være med til at løse. Men jeg synes heller ikke, at man er dansk, når man ikke respekterer de danske værdier. Altså efter 2. verdenskrig, så sagde vi, nok er nok, nu skal der være lighed for loven, men alligevel har vi politikere, der splitter, vi har politikere, der ser stort på retssikkerheden, for eksempel med opholdsforbuddet, vi har politikere, der går direkte efter minoritetsborgere med smykkelovgivning, burkaforbuddet, ghettoparken, 24-årsreglen osv. osv. Der hvor jeg tror, og det er heller ikke i orden, og det mener jeg lige så udansk, og det bliver endnu større problem, når det er, at det er magthaverne, der overfor, hvad kan man sige, den lille mand og den lille kvinde, altså borgerne opfører sig udansk. Jeg mener, det er lige så forkert og lige så udemokratisk. Så i min verden, der, om du bor i et socialt udfordret område, eller du sidder i Danmarks fineste forsamling. Vi har nogle demokratiske værdier, dem skal man overholde, og dem skal man operere indenfor. Og det vil jeg være med til at sikre, både når det kommer til Folketinget, og når det kommer til de socialt udfordrede områder. Så, men må jeg stille dig et spørgsmål, Sikander? Fordi jeg bor selv på Nørrebro med min søn, som i øvrigt sidder og spiller computer i baggrunden, fordi han skal til tandlæge om lidt. Han går på en lokal folkeskole på Nørrebro. Der får de halal mad hver dag, fordi at der er en del muslimer i området, og der har de besluttet, at man skal spise halal kød. Men jeg kan så ikke fravælge det, hvis jeg som mor faktisk ikke synes, at halal kød er noget, som jeg synes, min søn skal spise. Det er et religiøst hensyn til et mindretal i området. Hvorfor skal jeg egentlig indrette mig efter det som mor, og kan ikke sige, at jeg vil gerne have, at min søn skal spise svinekød på skolen, for eksempel? Der er to ting. Der er to vil ting du svare for det? Ja, naturligvis. Mm. Der er to ting i det. Det ene er, at personligt Frie Grønne går ind for, at det er lokalt, man skal bestemme, hvordan forholdene skal være. Og det vil sige, at man lokalt, du som forælder, skal kunne sige noget i din institution og sige, prøv at høre, jeg ønsker, at det her skal være sådan her for mit barn. Det synes det jeg, kan jeg ikke. Det er Frie Grønnes position, og så sige, det synes jeg, at vi skal kunne løses lokalt. Men derudover, så vil jeg bare gerne sige, jeg bliver ved med at sige det, og jeg tror måske, det er et nyt take i den her debat, det er at sige, problemet er hele tiden, at præmissen er, vi er gammeldanske, vi har en måde at leve på, I er kommet hertil, og I skal indrette jer efter vores samfund. Præcis. Hvor jeg siger, mine forældre, de kom hertil. Vores forældre, de kom hertil. Og de var jeres taxachauffører, de var jeres buschauffører, og de var jeres rengøringsfolk. Og ja, de måtte dukke nakken, og de
skulle indordne sig samfundet. I dag der er vi jeres lærer, vi jeres ingeniører, vi jeres skolelærer, vi jeres sygeplejersker. Og det er slut med at dukke nakken. Vi siger, vi vil sameksistens, vi vil mangfoldighed, men vi kræver lige rettigheder. Vi skal sammen gøre op nu med... Nu synes jeg, det vil være Ingers tur, Sikanda. Inger, hør her. Samfundet ændrer sig, tiden ændrer sig, vi er i en globaliseret verden, altså vi har også fået juletræet ind fra Tyskland, vi spiser spaghetti bolognese fra Italien, og vi tager på ferie i Thailand. Danmark ændrer sig vel også, og Sikanda er født og opvokset her. Skal han ikke være her på fuldstændig lige vilkår som alle os andre? Men prøv at høre her, Danmark ændrer sig, ja det gør det, men Danmark skal jo aldrig nogensinde ændre sig derhen, hvor at sharia-lovgivningen står over demokratisk lovgivning, hvor man pludselig skal tage hensyn til, hvad der kan spises på skolerne, fordi at en minoritet i Danmark ikke vil have, at der bliver spist svinekød og alting skal være halal. At man ikke kan tegne Mohammed og bringe Mohammed i tegninger i avisen, uden at man bliver udsat for fare og risiko. Altså, der skal Danmark ikke hen. Og der vil jeg bare sige, at jeg er lodret uenig med dig, Sikanda. Det er ikke os, der har været i Danmark i mange år, og generationer før os. Altså, vores bedste forældre og oldeforældre og længere ud, som der har lagt fundamentet, det er jo ikke os, der skal indrette os og så sige, jo, sharia-lovgivningen har da også lige lidt ret i Danmark. Det er fint nok, at det lige er imellem, der bestemmer, hvorvidt man kan blive skilt af sådan nogle ting. Og fremmedhad og så meget fake news. Altså, men det er da ikke fake news. Sikanda, går du ind for sharia-lovgivningen? Går du ind for f.eks. de her råd, vi ser på Fyn? Men så bekæmpe dem dog, Sikanda. Der er en slags lovgivning, vores land skal ledes efter, og det er den danske lovgivning. Vores referenceramme, det er grundloven, og vi skal operere inden for demokratiets spilleregler. Nu skal du lige lade mig tale. Problemet er, at der er for mange, der ikke efterlever det, Sikanda. Det er det, der er problemet. Det der bare er, det er, vi er lodret uenige, Inger Støjberg, du, Pia Kjærsgaard, Nye Borgerlige, og hele den ekstreme højrefløj er grunden til, at Frie Grønne er opstået. Og det er simpelthen fordi, at her prøver jeg virkelig at føre en samtale, hvor det er, at vi kan komme frem til at løse de udfordringer, du snakker om. Men det eneste, jeg hører dig sige, det er sharia-lovgivning, og nu skal vi passe på, og Danmark bliver omvæltet. Prøv at høre, det eneste, det gavner. Det er stemmemaksimering, det er mandatmaksimering, det er din politiske karriere, men det splitter Danmark. Hvis du virkelig vil Danmark, hvis du virkelig vil Danmark det bedste, så lad os sætte os sammen og sige, vi har nogle udfordringer, hvordan løser vi dem? Hvad har vi gjort de sidste 20 år? Vi har demoniseret, vi har udskammet, og hvad har vi fået ud af det? Du har været integrationsminister, du har haft magten sammen med dit borgerlige, sammen med et støtteparti, som var dybt fremmedfjendsk. Så er det Ingers tur. Inger, jeg vil gerne lige have lov til at spørge dig, hvad har du egentlig gjort for at fremme integrationen i Danmark? Hvad har du gjort for at løse problemerne? Stille krav til de mennesker, der kommer her, og det mener jeg kun er ret og rimeligt. Og når det er sagt, så kan du starte med, hvis du virkelig mener, at demokratisk lovgivning er fundamentet, og det tror jeg, du mener, fordi ellers så kan du ikke sidde i Folketinget. Men så kunne du jo rent faktisk starte med at bekæmpe og bekrige de steder, hvor sharia-lovgivning er hævet over demokratisk lovgivning. Vi har lige set det igen. Berlingske Tidende har beskrevet det. Vi har set det rigtig mange steder. Du kunne gå i klins med alle de ting, i stedet for at deltage i Hizb ut-Tahrir-møder ude på Nørrebro. Og igen, det skal du have lov til at svare på. Har du ikke deltaget i et Hizb ut-Tahrir-møde på Nørrebro? Det er det pure opspind. Det er en historie, der stammer fra 2001, hvor jeg altså var 14 eller 15 år gammel. Der var der gang ned i gaderne, ligesom da Moses Hansen var der, da besætterne lavede ballade. Så løb man jo selvfølgelig ned som ung knægt for at se, hvad der foregik. Det var en åben konference, hvor både TV2 og alt muligt presse var, nej, jeg har aldrig været til noget Hizb ut-Tahrir-møde. Jeg var en ung dreng, der løb rundt ned i kvarteret, som vi altid gjorde. Og skulle man følge den logik og så sige, jeg har været til Hizb ut-Tahrir-møde, jamen så er jeg også Moses Hansen-tilhænger, så er jeg også besætter, fordi der har jeg altid været. Men jeg synes, det er sådan, at lave sådan et perfid persongreb. Det er ikke mig, der bliver undersøgt for at have brudt loven. Det er ikke mig, der har fået en påtale. Så taler man om personen af vores ombudsmand. Det er ikke mine embedsfolk, der nu er ude og tale mig imod. Jeg synes, det er dårlig stil.
Det jeg bare prøver at sige, det er, alt for længe har den ekstreme højrefløj med Pia Kjærsgaard, Inger Støjberg i spidsen fået lov til at splitte os ad. Tiden er til, at vi står sammen mod alle hadprædikanter. Mod de politiske hadprædikanter, mod de religiøse hadprædikanter. Inger Støjberg, og vi er sammen med den ekstreme højrefløj, Inger Støjberg. Er jeg hadprædikant? I den grad. Okay. Tilhører du den ekstreme højrefløj, Inger Støjberg? Nej, jeg er en borgerlig højreorienteret politiker, og jeg er borgerlig hele vejen ind til knoglerne, det kan jeg love. Og jeg kan love for, at jeg vil gøre alt, hvad jeg overhovedet kan for, at det fundament af frihedsrettigheder, som generationer før os har lagt, at det er intakt, og jeg vil bekæmpe alle, der forsøger at slå hul på det fundament. Det kan jeg bare sige, Sikander, og det bliver jeg ved med til min dages ende. Nå, vi skal altså videre i debatten. Jeg vil gerne lige sige, I skriver masser af spørgsmål. Den her live er den mest sete live, jeg tror, jeg har lavet et halvt år. Der er lige nu 2.500, der ser med, og det betyder også, at der kommer ret mange seere, kan jeg så typisk se hen ad dagen. Så der er rigtig stor interesse for den her debat, og det er jeg jo selvfølgelig vildt glad for. Peter Astrup, som er min kollega, skriver, at det er det bedste sande show nogensinde. Det er jo faktisk prøver jeg at holde mig lidt udenfor, fordi jeg synes, I formår at holde det meget godt kørende nærmest uden mig. Der er en her, der skriver, Shaz Bandero skriver, Sikander som statsminister. Og så skriver Jeanette Jane Nielsen, Inger, du skal gå efter statsministerposten. I har nogle fans derude. Hvis vi begge to skulle det. Jeg går nu efter Jakob Ellemann som statsminister. Okay, så er det fastlagt. Det jeg bare gerne vil sige. Du får lige lov til en afsluttende kommentar, og så synes jeg måske, vi skal gå videre til Det jeg bare gerne vil sige, det er, selvfølgelig er der udfordringer, og selvfølgelig skal vi løse dem. Men kan vi ikke blive enige om, at i 20 år, med 10 år med den borgerlige regering, og så yderligere flere år, der har den her hadretorik, stramme straffeloven, og buller og sige, nu er det helt bare galt, og nu skal vi stramme, det har jo ikke hjulpet. Det jeg siger, det er, selvfølgelig skal vi ikke have andre tilstande end demokratiske tilstande i Danmark, men lad os følge videnskaben, lad os følge de mennesker, der har forstået de sociale dynamikker, lad os følge dem, og hvad siger de? De siger, at hvis de her unge mennesker, hvis ikke de skal lave kriminalitet, så bliver vi nødt til at give dem en tilværelse. Vi bliver nødt til at gøre det er jo simpelthen noget pjat, det der. Ved du hvad? Vi bor i et land, hvor man kan få gratis uddannelse. Du får endda penge for at tage en uddannelse, fordi du får SU. Men jeg siger bare, hvad videnskaben siger. Jeg er ikke ekspert, jeg siger bare, hvad videnskaben siger. Så buk dig dog ned og tage de muligheder, som der er. Det der med, at man altid er offer. For da jeg stod ude på Nørrebro her for 14 dage siden, tror jeg cirka, og mødte nogle unge, og så sagde de sig, jamen du må da acceptere, når man sådan er født og opvokset på Nørrebro, så har man da lidt pletter på straffeattesten. Nej! Man skal da opføre sig ordentligt. Jeg er da fuldstændig ligeglad med, om man er født i Nørre Snede eller på Nørrebro. Man skal da opføre sig ordentligt, Sikander. Det der med altid at trække det der offerkort og sige, fordi at jeg er indvandrer eller efterkommer en indvandrer, så må I da ligesom acceptere, at så har jeg kæmpe problemer. Nej, du er kommet til et land, du bor i et land, hvor du har alle muligheder, og hvor du bor i et land med et fundament af frihedsrettigheder, og det har du bare at indrette dig efter. Og så bruge de muligheder, i stedet for hele tiden at udfordre samfundet. Og jeg er da fuldstændig enig, og jeg vil bare sige, at stadig vil jeg ikke sidde her og spille som om, at jeg er ekspert. Nej, derfor så lytter jeg til de eksperter, der er på området. Og det er bare sådan, at selvfølgelig har man en fri vilje, selvfølgelig har man selv et ansvar, selvfølgelig har forældrene et ansvar, men det er bare nemmere at træde ved siden af, når man bor i et socialt udfordret område. Det, når du bliver mødt af politiet, når du bliver visiteret hver dag, når du ikke har gjort noget galt. Jeg blev visiteret 3 gange om ugen. Jeg er ikke kriminel. Jeg har ikke gjort noget forkert. Mm. Så får du bare det indtryk, at systemet er imod dig. Så får du bare modsborgerskabsfølelsen. Mm. Det er bare nemmere at træde ved siden af, når du tilhører den nederste klasse i samfundet. Det har jo altid været sådan i Danmark, at der var kriminalitetsraten er højere i den nederste del af samfundet. I dag er minoriteterne den nederste del af samfundet. Men... Og derfor mener jeg, Inger, hvis jeg lige må tale ud, nu lader jeg dig tale ud. Ikke? Og derfor så siger jeg bare, vi bliver nødt til at kigge nuanceret på det her. Selvfølgelig skal vi bekæmpe kriminalitet, bekæmpe alle udemokratiske tilgang, der måtte være. Men det er vigtigt, at vi inddrager ekspertviden, og vi ikke går populistisk til det her. Vi ikke splitter med vores retorik, og vi reelt siger, nu skal vi løse de her udfordringer. Og det har vi ikke gjort indtil nu i Danmark. Men og vi bor i et land med den største sociale mobilitet overhovedet, ikke? Altså, du bor i et land, hvor at du har alle muligheder for netop at kravle op af i samfundet, hvis du bare gider at gribe de muligheder. Og jeg
vil simpelthen ikke acceptere det der offerkort, der hele tiden bliver smidt på bordet. Men Inger Støjberg, hvordan tror du, at de drenge, som tager den her uddannelse, som har passet deres skole hele deres liv, også måske godt går i kirke, når klassen går over og fejrer jul, lever stille og roligt i Danmark, men måske har også holdt ramadan. Hvordan tror du, de drenge, når de vokser op og bliver til mænd, der bliver ingeniører og andre ting, har det med at blive kaldt utryghedsskabende og indvandrere og alt muligt andet, som sådan, når man taler om dem som en samlet gruppe? Og for eksempel også, når Mette Frederiksen nævner i sin åbningstale, at hver femte, som er født i 97, har en dom, inden de er fyldt 21 år. Men hvad så med alle dem, der ikke har? Hvordan tror du, det er at vokse op med at høre de her ting hele tiden fra jer, som leder landet? Jamen prøv at høre, hvis man går over og passer sit job på Novo Nordisk, eller hvis man går over og passer sit job på maskinfabrikken, så er man jo ikke utryghedsskabende. Så er man en god samfundsborger, nej, men det er bare og sådan fordi, skal det også være. Det er bare fordi, jeg har hørt forskellige drenge blive interviewet, eller også mænd, som for eksempel er mørke i huden i de seneste par dage, og de siger, at folk også, når de ser dem på gaden, bliver utrygge og skynder sig væk, fordi man hører de her ting hele tiden fra politikernes side, selvom de er gode samfundsborgere. Altså, det går simpelthen ud over dem, der opfører sig ordentligt. Men jeg må bare sige, at jeg accepterer ikke det der, fordi nu kan jeg jo bare kun tale for mig selv. Altså, de indvandrere, efterkommere efter indvandrere, som man møder der på vej på arbejde, det er jo ikke sådan, at så bliver jeg bange for at møde dem. Tværtimod, det er jeg da bare glad for. Og det er jo sådan, det skal være, at man skal gå over og passe sit arbejde. Men det kan bare heller ikke nytte noget, at man ikke må sige, at der er de her problemer. At man ikke må sige, at der er en enorm overrepræsentation i kriminalitetsstatistikkerne og i fængslerne af netop indvandrere, efterkommere af indvandrere. Det kan jo ikke nytte noget, for det skal vi aldrig nogensinde komme til at løse de her problemer. Og det er der, at så trækker man straks offerkortet, og det er bedre at lade være med at snakke om det. Nej, det er bedre at opføre sig ordentligt. Og det synes jeg, du skal have lov til at svare på, Sikander. Men vil du ikke også lige forholde dig til jo, selvfølgelig, hvad det de her statistikker? For nu siger du, at du tror på videnskab. Det er jo rigtigt, hvad Mette Frederiksen siger i sin åbningstale. Hun står jo ikke og lyver, nej, at hver femte, der er født i 97, som er efterkommer, en dom, inden de er fyldt 21. Jeg vil faktisk gerne forholde mig til... Hvorfor skal vi leve med det her i Danmark? Jamen, det vil jeg gerne sige. Vi skal ikke leve med det i Danmark. Selvfølgelig skal vi da gøre noget ved det. Og det er rigtigt, at den statistik, som Mette Frederiksen fremfører. Men det, som Mette Frederiksen mangler at fortælle, det er, at den årgang fra 1987, altså den årgang 10 år før, der var der dobbelt så mange, som var dømt for, dømt for en overtrædelse af straffeloven. Altså dobbelt så mange. Det vil sige, er det rigtigt? Er det positivt? Ja, det betyder, at det går fremad. Det betyder integration. Men altså, det er jo heller ikke... Inger, du skal lige lade mig tage ud. Hvis vi skal føre en demokratisk samtale, Inger, så bliver du simpelthen nødt til... Nu får du lige lov til at tale ud, og så svarer Inger om lidt, og så er vi faktisk snart færdige. Problemet er ikke, at vi ikke skal gøre det. Altså, jeg har jo selv lanceret en pakke fra, at man er helt ung, til at man til de mennesker, der sidder i fængsel, hvordan det er, vi bekæmper de her udemokratiske og bander osv. Det er ikke det, problemet er. Problemet er, at når man for eksempel laver et opholdsforbud, så er der bare et kæmpe problem med retssikkerheden. Altså grundlæggende, nogle af de grundlæggende pillars, som vi som samfund står på. Hvordan vil man håndhæve det her opholdsforbud? Hvem er det, der skal bestemme, at de her mennesker er utrygsskabende? Det vil sige, hvis Inger Støjberg sidder i sin lejlighed og ringer ned og siger, at der står tre drenge dernede, jeg føler mig utryg, kan politiet så komme og fratage de her mennesker deres basale rettigheder og så sige, I gør nogen utryg i det her område, så derfor har I fået opholdsforbud. Hvem er det, der skal dømme? Altså, hvor er retssikkerheden i det her? Og så bliver jeg også bare nødt til at spørge, hvor mange brune eller hvide drenge er det, der gør, at man kan få et opholdsforbud? Skal der stå to brune? Skal der stå to brune og en hvid? Skal der stå otte brune? Min pointe er, at det her det er en glidebane. Vi er ikke en bananrepublik. Vi er et stærkt demokrati. Men vi har politikere, vi har gennem nullerne, og nu også en socialdemokratisk regering, der ser stort på demokratiet, ser stort på vores retssikkerhedsprincipper, og det her det er en glidebane. Vi kan ikke bekæmpe kriminalitet eller for den sags skyld antidemokratiske kræfter med antidemokratiske metoder. Vi bliver nødt til at fastholde vores danske værdier. Det skal Inger have lov til at svare på. Nu er det selvfølgelig ikke dig, Inger Støjberg, som har fremsat forslaget om et opholdsforbud, men jeg går ud fra, at du er enig i det. Ja, det er jeg i hvert fald, og det vil også være rigtig godt, hvis det kan, og hvis du lige fortalte, hvordan det rigtigt er, fordi det er jo ikke sådan, at det er brunen, der ikke må stå, som du siger. Det er jo alle. Det er alle. Altså, det er fuldstændig ligegyldigt, hvem det er. Nej, fair nok.
Fair nok, jamen du har lige udlagt det modsat. Nej, jeg sagde hvide, er der så tre drenge, der ikke må stå der, eller er det to drenge, eller hvordan? Nej, det er alle. Altså det er, fordi hvis vi har for eksempel en togstation, hvor der er uro og ballade, så kan politiet gå ind og sige, at her er der et opholdsforbud. Og det er altså ligegyldigt, om du er en 87-årig ældre dame, der så vil tage ophold der, eller om du er en gruppe knægte med libanesisk baggrund, så må du heller ikke tage ophold der. Det er fuldstændig lige meget. Alle er sidestillet. Og det er jo derfor, igen, så trækker men du det der offerkort. Så trækker du det der offerkort og siger, nu spørger jeg lige Inger her, hvordan skal politiet administrere det her? Jamen, politiet... Altså, må jeg så heller ikke stå og vente på toget? Nej. Men du må godt stå og vente på toget og så tage toget. Ja. Men du må ikke tage ophold der og stå der og genere folk. Det gør jeg bestemt heller ikke. Nej, det gør jeg. Men du er bare lige stillet med den gruppe af, ja, af unge indvandrere eller efterkommere indvandrere, som Sikander ellers lige piller ud. Men Sikander, du kan bare ikke løbe fra, at nu snakker vi kriminalitetsstatistikker, at hvis du kigger ned i statistikken i dag, og det er jo det, vi er nogen, der ligesom prøver på at adressere og sige, som det er, så er der en overrepræsentation på 255% af indvandrere og efterkommere af indvandrere fra ikke-vestlige lande, sat i forhold til befolkningen generelt. En overrepræsentation på 255%. Det er jo helt, helt galt. Det må du gerne svare på, Sikander. Hvordan vil du, og det bliver du nødt til at forholde dig konkret til. Selvfølgelig. Hvordan vil I i Frie Grønne, og udover at I ikke vil lave hadretorik, det har jeg forstået, hvordan vil I i Frie Grønne løse det problem, at der er så stor en overrepræsentation i repræsentation i kriminalitetsstatistikken. Hvad vil du helt konkret gøre for at forebygge, at det fortsætter? Ja, det vil jeg gerne svare på. Først og fremmest vil jeg sige, som jeg også sagde lige før, at sådan har det altid været i det danske samfund, at kriminalitetsstatistikkerne er højere i de nederste klasser af vores samfund. I dag er minoriteterne, der er dernede, og derfor så er det et socialt udfordring. Så det er kun et socialt problem? Ja, og det vil vi gerne gøre noget ved. Det vil jeg gerne gøre noget ved. Jeg har jo også som konsulent i Københavns Kommune arbejdet med det i 18 Plus-enheden. Jeg har for 2 år siden fremlagt en helt konkret plan, baseret på videnskab og baseret på det research, nævn der var. Nævn et forslag for den plan, der vil løse det her problem. Okay. Jeg vil faktisk gerne nævne nogle stykker. Det der er tit og oftest de unge mennesker, vi ser i de her bandekriminalitet og banderekrutteringer, det er drenge mellem 18 og 25. Problemet med de drenge er, at de falder uden for det kommunale system, når de bliver 18 år gammel. Så går de og hænger på gaden, så bliver de visiteret af politiet, så skaber de utryghed osv. osv. Derfor er der behov for, at vi åbner det, vi kalder 18 plus enheder, som ikke er en klub eller en gave, men som er et konstruktivt sted, tilknyttet konsulenter og jobcenter, så de her unge mennesker kan for det første komme væk fra gaden, og derudover kan blive samlet op. Mange af de her unge mennesker har den udfordring, at de for eksempel kan have et hashmisbrug, som gør, at de ikke møder op om morgenen i jobcentret. Derfor skal vi have lavet det, jeg kalder jobcenter på gaden. Det vil sige, at det lokale jobcenter skal have et konsulenter hos de her unge mennesker, som man selv følger op på dem. Altså vi har upfront indsatser. Det kunne man for eksempel gøre med den her gruppe mennesker. Godt. Vi skal til at... Det er faktisk din slutreplik nu. Okay, men så vil jeg bare sige... Hvad er din... Nu får du lov til... Godt, nu stopper jeg lige her. Fordi jeg synes, det skal være demokratisk det her, og vi skal til at slutte. Og der er i øvrigt rigtig mange seere, og vi har ikke noget at svare på nogen spørgsmål. Men til gengæld er interessen noget stor. Vi sender både på bt.dk, vi sender på Facebook. I er meget velkommen en anden dag. En slutreplik. Nu er du alligevel i gang, Sikander. Du får, nu skal vi måske lige gå væk fra det emne med de konkrete forslag, fordi nu synes jeg, du skal have lov til at få et halvt minut. Ja, okay. Vent lige. Hvor du skal få lov til at give din slutreplik til Inger Støjberg, og så vil jeg give Inger Støjberg et halvt minut til en slutreplik bagefter. Og hvis I nu kunne på en eller anden måde i jeres slutreplik bare komme med en lille ting, hvor I nærmer jer hinanden om, hvad I... en lille bit ting kunne blive enige om, så vil jeg blive rigtig glad. Okay. Jamen, og dit halve minut... vent lige lidt. Nu skal jeg lige sætte, fordi det skal være meget demokratisk det her. Ja, det synes jeg, fordi ellers så okay, klager hvis, I bagefter. Det er okay, hvis Inger Støjberg får 10 sekunder mere end mig. Det er i orden. Ja, du må også godt få 10 sekunder mere end mig. Nu gør vi lige, hvordan... Nu skal vi lige... nu skal jeg lige sætte den til 30 sekunder her. Bum. Og jeg stopper dig, Sikander, på minuttet. Okay. Du får et halvt minut fra... Nu. Jeg vil starte med at sige, at selvfølgelig skal alle de her ting bekæmpes, som Inger Støjberg nævner. Og jeg har allerede lavet den alternative ghettoplan, helt konkret plan med, hvad vi kan gøre. Og så vil jeg bare sige til Inger Støjberg,
Inger Støjberg, jeg håber virkelig, at vi kan kigge nuanceret på de her ting, og så sige, vi har prøvet med den gamle metode, som den borgerlige regering har ført, du har ført, med, som har splittet os, og som har skabt fremmedhed. Lad os prøve at løse de problemer, jeg anerkender, de er der. Lad os løse dem, og lad os gøre det sammen. Jeg er i hvert fald frisk på det. Der gik det halve minut. Det var flot. Sådan. Bum. Inger, dit halve minut, 2 sekunder, starter nu. Jamen jeg vil bare sige, når man kommer til Danmark, så er man jo netop kommet til et land, der er bygget på et fundament af frihedsrettigheder. Så her kan man tro på lige præcis, hvad man vil. Man kan sige det, man mener, tegne det, man evner. Man kan få det i avisen. Her er der fuldstændig ligestilling imellem kønnene. Og oven på det fundament, der kan man bygge sit eget liv. Man kan bare ikke slå hul på fundamentet. Og det kommer jeg til at stå stejlt på. Hvor vil du nærme dig, Sikander? Jamen, Sikander, han er, må jo tage kampen ind i Folketinget, og så må vi jo tage debatten der. Og det tror jeg som også godt, at vi kan. Okay. Hallo, der var en lille forbrødring her til sidst. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med derude, og tusind tak til jer to. Jeg synes, det har været en kæmpe fornøjelse. Hvad synes I selv? Ja, jeg er vi på stadig? Eller? Ja, men nu, ja, det er I faktisk, men problemet okay, så når du kigger over på Inger, så kigger du faktisk i billedet den anden vej end Inger. Okay, så det, okay. Er, det bliver lidt... Du må, kan, hvad synes I om det? Har I været, er I glade for debatten? Jeg vil sige, hvis vi stadig er på, ja, det er. Så vil jeg sige, hvad hedder det? Hvad vil du sige, når vi ikke er på? Jeg synes, det var en rigtig god debat. Jeg var dog ked af det personangreb, som Inger Støjberg lige fik ind. Men jeg er selvfølgelig også glad for, at det ikke fyldte mere. Men alt i alt synes jeg, det var en god debat, men jeg var lige ked af det personangreb, som Og det tror jeg så, at man må sige, at du også satte nogle personer. Du kaldte mig for en hadprædikant. Ja, det er faktisk rigtigt, højrefløjspolitiker og en, der blev undersøgt for kriminalitet. Ah, så kan ja, men det var jo først efter... Du har jo været til det, de spurgte her med, ikke? Det er jo ikke et personangreb. Du har endda stået i avisen og sagt, du har været til det. Det var jo efter, at du indikerede, at jeg skulle... altså det var et det har jo været afdækket i medierne, det er jo sådan en løgnhistorie, at du bliver ved og den ekstreme højrefløj bliver ved med at puste til. Nå, men du har selv sagt ja til det. Jeg troede vi havde lavet en lille forbrødring her til sidst. Det satte vi så igen over styr. I må udrede det på jeres Facebook profil og hvad der er oppe ned i den her sag. Det når vi simpelthen ikke her. Men tusind tak fordi I kom.